ved jeg sgu ikke. Altså, jeg er her bare. Jeg ved ingenting. Jeg er jo bare din far, altså. Sådan en, der er mega dum og dusk og træls og irriterende og alt muligt. Mærkeligt. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas i min kanal. Velkommen til. Vi er på et rigtig, rigtig godt stadie og rigtig godt tidspunkt i morgenstunden med guldimunden. Vi skal have noget morgenmad. Selvfølgelig, det er det, jeg mener. Det er altid godt med morgenmad. Det er altid godt at få et glas mælk. Det er altid godt at være mæt, når man går ud af døren. Morgenmad er bare godt. Er bare et rigtig godt sted at starte. Selvfølgelig skal man også lige ud af sengen først, før man kan starte dagen. Så det er måske et godt sted at starte med at stige ud af sengen. Og så, ja, der er vi mennesker jo så forskellige, fordi der er nogen, de vil gerne have det her morgenbag, som mig for eksempel. I dag der har jeg ikke barberet mig, og jeg har ikke friseret mig. Men jeg har fået et bad, og jeg har fået deodorant på, det dufter godt, og jeg har fået smurt de værste ting. Altså, for eksempel i mit erhverv, ikke? Der er mine knor, de tør fuldstændig ind, fordi jeg sidder foran sådan nogle aircondition udtag blæser. Og de her blæser her, de tager altså bare alt, hvad der hedder fugt i mine hænder. Der var lige kirsten her. Det skal jeg ikke have tabt ned i min mage. Ja, synlig er det jo ikke, det skulle ligge dernede et eller andet sted. Så derfor så har jeg lige smurt dem. Det var der. Gå så væk. Lige et øjeblik. Der er bare ting her i livet, man ikke kan gøre med en hånd. Sådan. Hun... Nej, min datter, hun nyser. Prøv at sæt! Jo, hva? Utrolig. Uforskammet ungdom. Når du har tørre hænder, husk at smøre. Det var det, jeg vil sige. Husk at gå i bag, så bliver du ekstra glad. Husk at få noget mag, så bliver du tøsig glad. Og så er du bare stået op, så har du det godt. Det er bare fedt. Jeg havde en hund, der skulle ud i nat. Og ski en lille racerop. Så det var ikke så godt. Så jeg har faktisk fået lidt mangel på søvn. Det er ikke så godt. Jeg fungerer ikke så godt på den måde. En eller anden sjov årsag. Så det er bare træls. Men jeg vil få noget at spise. Jeg vil købe min datter til Hobro. Og så vil jeg sparke min datter på tog. Sådan der. Et styks aflevering, et styks barn der. Lige til døren der. Ja, går der væk. Jamen sådan er det altid med hende. Hun er fuld af problemer. Problematikken bliver bare aldrig mindre med hende. Det gør den bare ikke. I dag vil jeg have længere tids kærlighed, end jeg fik i går, fordi det var bare mega kort. Nej, men ikke eller andet, for jeg har det godt. Kan du have en god dag, skal jeg? Husk, at jeg elsker dig, ikke også? Og selvom du er træls. Og du lugter lidt af fisk og sådan noget. Hvad er det? Nej, ikke i dag. Måske en anden dag. Okay. Hvad er det? Ej, godt at den har været i dag. Jeg lader være med at jagte dig i dag. Okay, jeg bliver stående lige her. Det kunne jo være sjovt at løbe efter. Men jeg tænkte, nej, vi gør det ikke i dag. Vi lader lige være. Nøglerne, de er herinde. Vi skal have telefonen op. Sådan, fem med telefonen. Jeg tror ikke, vi er bagefter. Jeg håber ikke, vi er bagefter. Jeg gider ikke være bagefter. Vi skal have en sikker sæl på. Hvorfor? Jeg ved det ikke. Jeg glemmer det bare alt. Der er ikke noget at rafle om. Det er bare et must at glemme den. Jeg kan godt se, det er rejsedag i dag. Det er godt nok, der er fredag. For at sige, hvornår det er fredag. Der er fredag, ikke? Og hvorfor er det det? Det er fordi, der er fredag. Så tænker jeg, det store rejse, der er, vi er tæt på julen. Ej, det er der stadigvæk langt. Børn har ikke fået juleferie nu, men det fik jeg så lige vide i dag. Min datter, hun får den 22. Så får hun juleferie. Og så tænker jeg bare, oh my god, juleferie er allerede den 22. Man. Hvad skal jeg så lave mellemtid? Hold op, den er 06.15, og jeg har bare kørt stille og roligt hernede. Noget, der ikke har hørt nyhederne derhjemme, gør vi det? Det kan jeg ikke huske. Jeg synes, der er noget galt her i systemet. Kan I mærke det? Peter han kommer heller ikke rundt om hjørnet, som han gjorde i går. Vi må hjem og se, om der er kommet nye abonnenter. Og hvis der er kommet nye abonnenter, så siger vi lige hej til dem. Batteriet starter... Velkommen til bussen. Batteriet det startede på 100%. Og det er allerede nede på 77%. Ikke fordi det her det skal være batteriinteresseret, men jeg siger det bare. Så er I klar over det. Det går pænt stærkt på sådan en GoPro. Og især i køligere temperaturer. Ladet vejr. Vi er på vej ud efter skolebørnene, og det går faktisk rigtig godt. Det går rigtig godt. Der er ingen frost på ruderne. Der er godt nok køligt, men det er nok vandkoldt. For der er ikke usædvanligt tåget, og heller ikke voldsomt tåget, heller ikke mega tåget. Der er bare en eller anden, der har slået en ski, og så hænger den bare i luften, og den er lidt i vejen og sådan noget. Men altså, det er sgu småt tænkt, og det kan vi godt leve med. Ja, for vi er seje. Og jeg er også foran i tid. Det er altså ikke længere. Nu er der 36 minutter gået. Ned her. Der er et eller andet, der minder mig om, jeg skulle trykke på en demidut herovre. Undskyld, løber fyrest. Det var ikke med vilje. Jeg satte mig ud i bussen og sagde, jeg skal trykke på om et minut, og så begyndte jeg at køre hjemmefra, og så gik det, så i selvsving. Og så gik det galt, og så gik det alt muligt. Men nu har jeg trykket på den, så. Nu er vi i gang med at samle skolebørn op fra, og det bliver så godt.
Ej, jeg synes bare, det er mærkeligt, jeg ikke kan huske det, at jeg ikke kan notere den. Jeg tager den ordentligt købet op i privatbilen, for at jeg er sikker på, at jeg kan trykke på, når jeg sad og holdt øje med tiden, og den tager 22, 26, 28, jamen der er jo 2 minutter til, og så kan jeg lige nå at komme ud i bussen. Herude der siger den 29, der er ingen problem, vi starter bussen op, så kører vi op til krydset, og så glipper alt op. Typisk mig, typisk mig. Men nu har den trykket igennem, og har styr på det, og det er bare lidt tog, og det er bare rigtig godt. Og hvad skal vi i dag? Vi skal hente pensionister, når vi kører skolebørn, og så skal vi hente pensionister, nej, så skal vi bringe pensionister hjem, efter, der plejer som regel ikke at være noget mellem pensionister. Så det plejer som regel at være skolebørn, pensionister, pensionister, og så kommer der ham der på jul. Men der kan samtidig godt være noget imellem pensionisterne og ham på jul. Og efter ham på jul, så kommer skolebørnene, og så har jeg weekend. Så det er weekend, og i morgen der skulle jeg gerne muligvis, jeg ved ikke om jeg vil lokke min datter ud i noget. Fordi det er også åndssvagt at gøre, når vi skulle op til Aalborg. Og jeg hader bare alle de mennesker, der er oppe i Aalborg. Der er simpelthen så mange. Og det er storcenteret, men det er fordi, hun skal have noget tøj. Og hun har det lidt ligesom mig, fornemmer jeg på det hele. Hun vil gerne stå ude i butikken og mærke det tøj, hun skal have på. For at vi sikre på, at størrelsen er rigtig, når man køber det. Og der er mange mennesker deroppe, så det er ikke så godt. Og så skal vi normalt og hente deodorant, og måske også ting til hende, det ved jeg ikke. Det har jeg ikke spurgt hende om, men det må hun jo så lige huske. Ellers så får hun nogle gog i nøen med et baseballbat. Nej, jeg skal da en gang. Hun går bare for flere, det er okay. Jeg behøver ikke spørge hende for hver gang. Hun behøver ikke svare for hver gang. Og så skal vi have alt det der WC-udstyr. Tandpasta og badesæbe, og der var en ting mere, som jeg tænkte på, jeg skulle have. Og den har jeg så glædeligt glemt igen. Jo, det var deodorant. Og så det tøj til hende, og så noget specielt noget, som jeg tror, vi kan få i lokal butik heroppe i Haverslev. Så det satte sig lidt på, at jeg kan finde i den her weekend. Og så spurgte jeg så, om hun havde lyst til at tage med sin veninde ned i Aarhus, ned i den gamle by. Det skulle jeg nok ikke have gjort, fordi nu sidder hun tænker på, det kunne nemlig være hyggeligt, og det er noget pøls. Men jeg ved ikke, hvornår. Jeg mener, de tager afsted om lørdag, men jeg ved ikke, hvad klok de tager afsted. Og jeg kunne sådan set, jeg mener, en 12-årig kommer gratis ind dernede. Og min datter er 12 år stadigvæk, til og med i marts den 20. Og bliver hun gamlere. Hun kigger lige i bagspejlet. Nej, det er ikke bagspejlet, Brian. Det er sidespejlet. Gud, det er det også. Okay. Altså, jeg kan så vende om og sige, at jeg bruger da et spejl. Om det så er et bagspejl, eller sidespejl, eller rudespejl, eller rundspejl, eller spionspejl, eller... Jeg kan ikke lige huske, om vi har andre spejl. Fiskespejl. Fuglespejl. Har fisken et spejl? Ej, det tror jeg ikke. Jeg tror, de er ret ligeglade. Hvorimod papegøjer, de kan godt lide at sidde og snakke med sig selv og blive sådan lidt tossige. Så der er sådan et fuglespejl. Så når de ikke gider at snakke med sig selv længere, så vil de spejle op. Det har det i hvert fald set. Så er den bare blevet bortvist, den anden fugle. Nå, man skulle nok have været herinde. Skolebørn! Jeg er herude nu, og så må vi se, hvad der sker. Det bliver fe, eller... Så er det lige scooter, vi skruer ned for. Vi skruer ned for scooter. Scooter, der er knald på, der er smæk på. Det kan jeg godt sige, at det er bare crazy babe. Jeg har afleveret mine skoleelever, eller mine elever. Ja, det er jo sådan set mine skoleelever. Dem har jeg afleveret. Og så er jeg på vej ud til mine pensionister. Så ting, de går rimelig efter aftalen, eller efter tanken. Eller... Jeg kan jo altid gå ind og kigge på mit schema, og se, hvad der er skrevet på der. Men det giver man jo ikke. Et eller andet sted skal du gerne prøve at lære det sådan bare grundprincippet, eller grundelementet. Hedder det det? Hedder det grundelementet? Det kan da godt være, det hedder det. Lad os lige se. Grundplanen. Basalplan. Du har sådan en streg, ikke? Altså, normaliteten på stregen. Det, der normalt foregår om fredagen, og så er der det, der foregår ud over det normale. Og det er det normale, vi er hentyder til. Jeg vil gerne prøve at lære det normalt, og se, om jeg kan komme langt med det. Det tænker jeg, det kunne være fedt. Så er der scooter igen. Så hopper jeg lige... I'm mentally mad! I'm a super shot shooter! Rammed on the rooftop! My name is MG Hage! I got the big break! To check, it's a mixture! Up to the core, to the texture! Beep, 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 beep! Yeah! I feel hardcore! Yeah! Det gør bare, at bussen kører så meget bager! Må lige se! 100 kilometer i timen! Sex in the game. Altså, jeg synes Scooter, han styrer, han er for fed. Han kan altid sætte en fest i gang, synes. Åh, det gjorde han så her. Frelsemøren. Boop. 7,5 så. One people. One world and one people. One big man on top of the world. Yes.
Jeg er over efter min pensionist, altså, så prøver jeg lige at koble lidt ned igen, fordi det du ikke at være så hype, ikke når man er sammen med de der gamle hønnisser der. Det er ikke altid, de forstår min humor. Jeg sad her sidste gang, og så fyrte jeg alt af. Fordi vi kører forbi en forhyrte farm-agtig et eller andet noget. Der gik i hvert fald nogle forhyrte på mark. Og så sagde jeg, hvor er forhyrten henne? Ah, han sagde nok gemme sig om bag forhuden, forhår og hår for. Altså, alt hvad jeg kunne finde på, der startede med for. Ej, nu får du for mig, du er for mig. Og sådan kunne jeg så bare blive væk. Det synes jeg aldeles ikke var morsomt. Jeg synes, det var mega skægt. Det er det, men det er ikke altid samme humor. Det kan også være aldersgrænsens... Jeg ved, altså aldersafstanden måske kunne det være, ikke aldersgrænsen. Så er min flok pensionister afleveret, og så skal de først hentes igen omkring lidt over 12. Så hvad der sker derimellem, det ved jeg faktisk ikke. Det kan være alt fra ingenting til noget. Så jeg vil hjem til Kirsten, og så vil jeg lige... Men først så skal vi lige på tankstationen, fordi min hund har som sagt tynd mave og var ude to... Ej, hun var ude en gang i nat. Hun vækkede mig klokken 3. Og så prøvede jeg at falde i søvn igen. Det havde faktisk ret svært ved, så det var lidt trolt. Og så, da Bibelibben vækkede mig her i morges, så skal jeg lige love for, hun trissede rundt. Hun skulle bare afsted. Og det skulle bare være nu. Og så fæs hun rundt ude i haven og satte sig fire forskellige steder eller sådan noget. Så det er den stejs lille bof, den er tynd mave. Jeg synes selv for lille bof, den er tynd mave. Men jeg forstår det ikke, fordi det er det samme mad, hun får. Altså, jeg forandrer ikke noget. Jo, jeg giver hende lige en gulerod eller et stykke gurk en gang imellem, og så får hun noget olie, noget lakseolie på sin tørkost. Og jeg tænker måske, at jeg har puttet for meget lakseolie på. Det tænker jeg nok, det har været noget i den stil. Så jeg skal nok nøjes med et tryk til hendes mad. Jeg plejer at give hende to tryk plus en dip, dip, dip. Det er måske for mig til den bitte mausi. Så det kan godt være, at vi lige skal lade være med det. Så nøjes med et tryk, og så får hun ikke få mere lakseolie. Det siger de voksne. Jeg tror, de voksne har sagt det, eller vil sige det, hvis de fik øje på mig og sagde, hvor gange jeg er sindssyg. Og det er jeg ikke. Jeg føler ikke selv, jeg er sindssyg. Måske mentalt forskruet eller tos i hovedet. Men ikke sindssyg. Det gider jeg skal have hængende på mig. Jeg er på vej over for tanket. Vi mangler godt nok kun to streger, men det er også noget, for det mangler. Tankstation. Ta-da! Altså bare noget fed musik på den der afspiller der. Jeg kører lige tanken imens. Mainstream in control. Jeg ved ikke om ham polakken derovre. Jeg kunne godt være, at han lå og sov. Jo, ham der holder en polakken derovre. Den der røde plet, der er i det fjerne, det er Lasterbæl. Lasterbæl. Jeg tanker, og så kører vi hjem til Kirsten. Så er vi på vejen igen. Vi skulle lige en tur på vejen igen. Vi skulle ud og se, hvordan landet ligger hen. Mig er så min kære følgesvend. Det er dig. Du er min følgesvend. Du kommer vidt omkring. Helt uden at vide. Jeg vil bare lige sige... Jeg har været hjemme i Kirsten. Og det, der skete hjemme i Kirsten, det var, at jeg frygtede jo virkelig, at jeg kom hjem til, at hun var... Du kender kommentaren til det der. Det kender du. Oh! Skal jeg da ikke snakke mere? Rolig, Brian. Rolig. Vi er i 6. gear. Yes, jeg var bange for, når jeg kom hjem til Kirsten, så var hun smurt ind i afføring, fordi hun ikke kunne holde sig, og det hele det var gnidret ud i buret og sådan noget. Det var min frygt, ikke? Altså altid. Male djævlen på væggen, og så kan det altid kun blive positivt og gå den rigtige vej. Men da jeg kom hjem, der var ikke noget. Og jeg prøvede at sætte hende udenfor, og der var ingenting. Hun skulle være den ene, eller den anden, eller tredje i forhold til WC-besøg. Så det var så super godt, som noget overhovedet kunne være. Jeg foreslog hende at gå ud og kigge lygtepæle, men det gad hun ikke. Hun satte sig ud på græsplænen, så gik jeg over i fryseren og så, om der var noget spændende. Det var der ikke. Så gik jeg indenfor, og så kom hun med. Og så gik jeg ind, og så redigerede jeg, så lå hun i kurven siden af. Så øste jeg noget mad op til hende omkring 10-11 tiden, tror jeg. Og så kiggede hun på det, satte sig ned, og så sad hun bare og glod på det mad der, og så sagde, hvis du ikke spiser, så får du en gulerod. Og så gad hun sgu ikke spise. Og så siger du får ingen gulerod, du kan så godt glemme det, du får ingen agurk. Jeg har aldrig set en hund så sur før. Og jeg tror ikke, hun forstod, hvad jeg sagde alligevel, men hun så bare sur. Nu har jeg sat det ind i buret til hende, og så håber jeg lidt på, at det er væk, når jeg kommer hjem. Der er kun én ting at gøre, det er at håbe på det. Fordi jeg tror, hun skal have noget mad ned i maven i forhold til, at hun måske har haft det der olie i maven, som har... Altså det der fiskolie skulle være godt for leden, og det skulle være godt for tarmsystemet, og det skulle være godt for håret og alt sådan noget. Men hvis du giver dem for meget af det, i forhold til...
hvad de må en form for daglig dosis. Hvis du giver dem for meget, så går det hen og giver dem tynd mave og alt muligt andet. Og det er ikke så godt. Det er lidt noget pølse i en eller anden våd forstand. Jeg er på vej over efter min pensionist og har været hjemme ved Kirsten, og så er klokken faktisk 12. Men jeg tror, jeg kommer for tidligt dog, hvis jeg bliver ved med at køre med den hastighed her. Og det er der ingen grund til, fordi så bliver pensionisterne ked af det. Og de har julefrokost i dag, så de kommer mega fulde væltende ind i bussen. Ej, det tvivler jeg stærkt på, de gør, men fordi de må kun få én snaps. Og så må de sikkert vælge mellem en snaps og en øl, hvilket jeg synes er lidt synd. Vi andre, når vi tager til julefrokost, så drikker vi også i at få sand til samling. Man skulle jo gerne selv være i stand til at kunne styre det, tænker jeg. Så altså, stik mig en snaps og en bajer, og en bajer til, og en bajer til, og en bajer til, og nu gider jeg ikke mere. Og så tager vi hjem, og så bare, wow, det er godt nok længe siden, jeg har drukket. Woohoo, se en julefrokost. Måsen op på kopiermaskinen. Woop. Sådan der. Så klister man de plakater op over hele byen. Det synes jeg kunne være sjovt. Ikke fordi det skulle gå ud over min egen mås, men igen, altså, hvem skulle kunne se forskel, eller hvem skulle kunne... Nå, er det okay, det er Victors mås, den her. Hvor ved du det fra? Det kunne du lige vide. Nej, faktisk egentlig ikke. Det er jo egentlig et dumt spørgsmål. Jeg vil ønske ikke at vide mere. Tak. På forhånd tak. Men nej tak. Så jeg har fået afleveret mine pensionister og alle sammen, og så sætter jeg kursen mod Skibstedet, for der har jeg en kær lille ung mand, der skal samles op. Dorf! Jeg skal ikke med hjem i dag. Var det... Nå, okay. Det skal vi lige huske at svare tilbage på. Til Skibstedet og samle en lille ung fyr op, der sidder på hjul, og så skal vi have ham til Østerhornum. Så det er sådan set der, turen den går hen nu, men jeg har lige nogle minutter, før jeg skal hente ham. Det er faktisk lidt under en time. Jamen, den er 13.19 nu, og jeg skal hente ham 14.10. Der er lige noget tid til endnu. Så det skal vi så have brugt tiden. Så skal vi se fryse. Ja, det glæder vi os alle sammen enormt meget til, at se fryse. Ej, i det mindste så er der ikke minus 9 grader, og hurra for det. Og jeg har måske et køretøj her, hvor oliefyret virker i. Så et eller andet sted, så har jeg jo ikke rigtig noget, jeg kan tillade mig at pive over, eller i, eller på, eller noget, eller noget. Så det er jo bare stay. Og så op. Og så må vi finde på et eller andet på telefonen, fordi det plejer man jo at gøre. Sidste gang, der lavede jeg en video til jer omkring WC'et. Det var hyggeligt. Var det ikke sidste gang? Det tror jeg, fordi sidste fredag, der var ikke deroppe. Ikke som jeg husker det i hvert fald. Rig. Så har jeg fået kørt den bitte roen over fra A til B, og nu er jeg så på vej over efter mine store, eller skolebørn, min slutrute. Så er der weekend lige bagefter, og det er der så ikke helt alligevel, fordi jeg har fået at vide, at nu kan jeg hente bussen. Og så sagde han, men du skal lige huske, at den anden bus der, den skal gøres rent, inden du afleverer den. Så siger jeg så, yeah, det var da mega nederen tidspunkt at få det at vide på, hvornår skal jeg kunne gøre det? Jamen, det ved han ikke. Så foreslog han mandag, så siger han, ja, mandag det er så en af de travle dage, ikke så alt meget. Så siger han, nå. Så siger han, nej, jeg tænker, jeg gør det lørdag så. Så ringede han op igen senere, og så sagde han, du kunne jo også bare sådan og sådan og sådan. Ja, men jeg kom så til at tænke på lørdag, der har jeg sådan set aftalt med min datter, at jeg skal noget, så der kan jeg ikke gøre det. Men jeg kan komme over, og så kan jeg gøre det, så kan jeg gøre begge busser rene søndag. Og så det bliver så søndag i stedet for, at jeg gør det. Så der er lige lidt arbejde i weekenden her, men rengøring af to køretøjer på Yengong. Eller ikke Yengong, men hver for sig efter hinanden. Hvad man nu siger? Så... Nej, det er lige sprunget en pære. Ej, hvor hyggeligt. Åh, det har jeg bare savnet helt vildt at springe en pære. Fedt nok. Det er sidste tur, så det går nok. Og så kan jeg få det skiftet på søndag. Så afleverer jeg også rengjort, fint køretøj med rigeligt med brændstof. Og ja, det kan blive bedre dog. Så ved jeg så ikke lige, hvordan det ser ud med adblå. Men whatever. Og så er det weekend. Min datter, hun kommer hjem. Jeg troede, hun forsøgte vist at komme op til hendes veninde. Men de havde vist ikke rigtig tid, så det var bare ærgerligt. Så må hun jo komme hjem til mig. Ja, yeah. Sådan det jo. Og der er ikke nogen særlige planer før engang lørdag formiddag, lørdag formiddag. Fordi vi skal op og se, om vi kan finde nogle forskellige ting at sige til min datter oppe i Aalborg. Og så skal vi lige normalt. Og sådan der. Så er det sagt et par gange hen over videoen, og så er jeg sikker på, at det ser fast i de lille hoved. Og det er jo dejligt, når ting de ser fast, ikke? Jeg skal lige trykke på den der, så vi har gule linjer i stedet for grønne linjer. Over til skolebørnene. Og så hjem og holde weekend. Yeah, man. Baba. Og så får man noget musik. Fordi vi havde faktisk rigtig fedt. Vi fandt et rigtigt. Altså, en gang imellem, så er der sådan en sektion af musiknummer, der bare bliver spillet højt, så har de faktisk en fed energi. Og det var lige dem, vi faldt over. Så det var bare fedt. Og så på en fredag, så kan det jo kun gå en vej med fredagshumør. Så hvis der var 7-5 i morges, så er den... Vi er også tættere på weekenden, så den er jo... Den ligger nok på en
8,5. Ah, 8. 8 må vi hellere sige. Så er der stadigvæk noget luftrum at give af. Fordi hvis den skal være 9 eller 10, så er det jo virkelig hold op. Altså, så er man nærmest vundet i lotto-agtigt. Noget sindssygt. På en fredag. Hvilket faktisk vil være ret fedt på en fredag. Hvor ulovlig og hvor ulovlig. Ah, det helt vist ikke. Hvor uheldig har man lov at være på en fredag? Det ved jeg ikke. Men jeg synes, jeg ramte den der bunden. Eller toppen. Eller max nederen. Jeg havde skolebarn, der sad lige bag ved mig. Og hvis du ikke kan se det, så kan jeg fortælle dig, hvad det er. Den brækkede sig. Så mig, der troede, jeg skulle hjem og holde weekend, jeg kan så lige gøre busrent. Ej, jeg håber lidt, det kan gøres med, at jeg bare tager det der ud, og så skyller det, den mod der. Og så tager jeg bussen og støvsuger og vasker den på søndag, altså gulv. Og det samme gør jeg så også med min egen, så de begge to klar til en ny uge. Så det er det, jeg satser lidt på, at det er smertefrit, og det er ikke sådan noget, der er stået ud i strål, så hun holdt det sådan rimelig begrænset. Så det var lidt fedt. Sådan ser det i hvert fald ud til her omfra. Men når man er derom, så ved jeg ikke, hvordan det ser ud, fordi jeg har ikke været dum endnu. Men det kan jo godt være, det kommer jo da lige om lidt i hvert fald, når jeg stiger ud i automobus. Så jeg tager lige hjem, og så forsøger jeg at rense det gulvtæp der, eller det tæp der. Og så skal jeg finde ud af noget med noget mag. Det er fredag. Ja, jeg ved det godt. Jeg får det til at lyde som om, at jeg overhovedet ikke, altså det er spontant, jeg tager op på McDonald's. Jeg ønsker ikke, at det skal lyde som om, det er noget, jeg har planlagt. Det gør vi ved fredag. Det er rimelig tæt på, at vi gør det faktisk. Men det forandrer sig nok i det nye år, fordi jeg skal til at kigge lidt anderledes på levevej. Så jeg har en idé. Hver anden dag, så vlogger jeg. Men hver dag i uge 1, så laver jeg nogle forskellige øvelser én gang. Og så i uge 2, så to gange. Men så gør jeg det sådan, så det bliver en vane, rutine, sådan som jeg starter stille og roligt op. Det er i hvert fald min tanke. Jeg ved ikke, om den holder stik, eller om man tænker, ej, det gider jeg ikke. Jeg springer lige over i dag, jeg springer lige over i morgen. Altså, en maverulning eller et eller andet, og et par armbøjninger og sådan lidt. Og så i uge 2, så er det to stykker, så videre det ud af, ikke? Op til 52. Og så gerne 3 gange om dagen, tænker jeg. Så må jeg se, hvor godt det går. Men det er i hvert fald min plan indtil videre, det er min tanke. Jeg har gode ambitioner, jeg har gode intentioner, jeg har gode tendenser. Jeg har elendige tendenser. Fordi McDonald's, det er jo sådan set en tendens. Og lige rejste op hver fredag. Det er jo totalt spontant. Min datter, hun gik også og ventede på, at jeg sagde det her sidste weekend. Jeg har ikke planlagt noget. Jeg har ikke fundet noget. Jeg har ikke taget noget op af fryseren eller noget. Jeg gider ikke at tage ud og handle noget ind. Så kan vi så bare køre op og bruge 300 kroner på McDonald's. Man kan bare få så meget mad for 300 kroner ved at købe det i en butik. Du kan få 5-6 pakker fars, for eksempel. Der er der lige til 6 dage. Så skal du så bare få noget ris og noget pasta, noget et eller andet. Så har du både lasagne og moussaka kan du faktisk også lave. Hold op! Lad mig være så fornuftig hele tiden. Det er fredag, og jeg vil hygge mig. Så er datteren kommet hjem, og hun er her, og jeg er hjemme, og vi skal have fundet på noget at spise, mand. Jeg ved godt, hvad jeg vil spise, for det er fredag. Min datter er så gået ud for at være alene ude på WC'et sammen med Kirsten. Ja. Og så har jeg lige fået skyllet det tæppe, som pigen hun brækker til ud over, så det er bare rigtig hyggeligt. Der er lys der, og sådan. Yep. Så det er sådan set det, der kommer til at ske nu, det er, at jeg simpelthen bare lige slår en ski. Ej, jeg vil så ikke en solvand. Yeah. Ja. Drik en solvand, det tror jeg vel. Har jeg en der åben? Ja, yeah. Ja, det har jeg. Og så vil jeg lige tage sådan en her. De er bare gode. Jeg ved ikke, hvad den laver, men den laver underlige ting, den er. Underlig buff. Der vil jeg ind og redigere, og så må vi se, hvad der sner. Nej. Jeg har ikke hørt noget. Getting back together. Min datter sagde lige råhygget sig med en lille sang herinde. For fulde lunger. Hvis du følte, du kunne høre noget brumme ud i det fjerne, så var det bare den derovre. 500 km på automobussen.
kan jeg ikke finde den. Den var der. Væk, YouTube. YouTube kommer her. Du. Nej. Vi er simpelthen på vej op til den gyldne måge, fordi det har vi simpelthen bare lige brug for, fordi det er fredag. Og vi skal starte med at være stive. Okay. Vi skal først være stive, og så skal vi have mækken, og så jeg kører spritkørsel simpelthen. Ja. Yeehaw! Spriten kørsel. Så skal vi også være stive, og okay. Søndag skal vi også være lidt stive. Lidt stive, fordi vi skal jo gerne på skolen, men hvornår så får du ferie? Det får jeg først på onsdag. På onsdag? Så det vil sige, så efter onsdag, den er overstået, eller hvad? Ja. Okay. Så det vil sige, så torsdag og fredag, så bliver du hjemme? Ja. Okay. Så kommer jeg aldrig back igen. Ikke det her år i hvert fald. Nej. Ikke i år. Måske vi næste år. Vi ses næste år. Ja, nemt. Ja. Godt, vi er på vej. Gylden Måge, her kommer vi. Jeg har prøvet noget vildt i dag. At fylde min harddisk op. Det var 28.5 dag, den kunne håndtere. Jeg har brugt noget Sony, og jeg har brugt noget Canon, og lavet lange videoklips og sådan noget, så jeg er faktisk lidt fascineret over, at den kan rumme så meget alligevel. Men der var 4,97 GB tilbage. Det var ikke nok til alt det, jeg havde planer om at lægge over. Så gik den lige hen og sagde, nej, kan jeg ikke med. Øvbø, gæt hvor vi er. Gæt hvor vi er. Barn. Mand. Børn. Dem får I ikke se. Det er ikke vores. Jeg har heldigvis kun et. Det er altså lækkert. Jeg synes faktisk også, det er lækkert ikke at være weekendfar længere. Det havde jeg faktisk ret med min datter, hun havde reaktioner, så sagt. Ja, yeah, men det synes jeg ville have været dejligere. Jamen, jeg havde mere koncentration derovre, og tror der var, jeg kunne have alle flere, mand. Hvis I forstod det, så må jeg gerne lige skrive, hvad hun skrev, jeg sagde i kommentaren, for jeg fatter ikke en dyt. Apropos dyt. Jeg koncentrerer mig derovre, så jeg de kan ikke for langt, jeg koncentrerer mig alle steder. Hej, velkommen til. Hvad kan jeg gøre for dig? Goddag. Jeg vil gerne bede om en McChicken og en... Det skal være en menu. McChicken. Ja, er det en stor menu? Nej, det er bare en mellemmenu, tak. Og så vil jeg gerne bede om en chicken salsa. Jamen, hvad vil du have med at drikke til din menu først? Det vil vi gerne bede om cola. Ja, tak. Og så siger du en chicken salsa. Ja, tak. Er det også bare burgeren, eller er det som menu? Det er bare som menu. Nej, det er sludret. Ævel, kævel, bævel. Det er bare burger. Det er bare burgeren, ja. Ja, tak. Ja. Så vil jeg gerne bede om en big tasty bacon uden tomat. Ja, er det som menu? Yes, og det må gerne være som en stor menu. En stor menu? Ja, tak. Ja, er det med en kohort til? Ja, tak. Ja, tak. Var det det hele? Nej, det var det faktisk ikke. Nej. Jeg vil gerne bede om en en dobbelt cheeseburger, og så vil jeg gerne bede... Hvad delen har I? To dobbelt cheeseburger? To dobbelt cheeseburger? Nej. Jeg spørger bare, om I har det. I har en til 65, og så har I en til 20. Nej, en til 25. Ja, vi har... Ja, vores dobbelt cheeseburger, den koster 25. Nå, okay. Jamen, så vil jeg gerne bede om sådan en, og så vil jeg gerne bede om to McFlurries med Smarties, og så vil jeg gerne bede om to McFlurries med Dime. Er det ikke sådan der? Jo, tak. Dime. Ja, to med Smarties og to med Dime. Ja, tak. Og det var det. Så har du det. Nummer 5 i første vindue. Ja tak, nummer 5. Skal jeg prøve at se, om jeg kan huske. Næsten 400 kroner. 343. Det var det, jeg sagde til jer. Jeg sagde 300 et eller andet. Det kunne man få 5 pakker, 6 pakker kød for nede i en eller anden supermarked. Det her næsten bare kroner. Ja, men det er kun et og mere usundt, og det er kun et måltid, så det er så fedt. 343. Yes, det får du lige på den her. Good old ways. Ja tak. I lige måde. Tak skal du have fægter. Og så må du gerne slukke motoren, tak. Det var da godt rart. Nej, det kan jeg godt forstå. Det gider jeg fandme heller ikke. Jeg gider heller ikke se på ham. Eller høre på ham. Nej, det vil jeg ikke se. Se, det kan jeg godt igennem glasset, men jeg kan ikke høre ham nu. Det er for så, at bare kan bolde ud i munden. Kom så, jeg kan sige, at min datter ikke er klamme. For det kan hun faktisk. Hun er mega god til. Jeg er født til at være med alarm. Hun er født til at være med alarm. I don't think so. I don't think so. Dags! Ja, da. Du skal lige huske, der kommer is også, som du skal have på skødet, fordi de skal ikke stå nede i varmen. Har du et stykke serviet derinde? Har du et stykke serviet derinde? Ja, sådan bare lige i nærheden. Du får den igen, men den er ikke brugbar efterfølgende. Skal jeg også gøre det herovre? Ja, hvis du vil, ja. Kom. Thank you.
smutter du den bare derind igen. Ja, det er også det, jeg sagde. Du får den tilbage, den er ikke brugbar. Var det det hele i en pose? Der var det hele i. Det ved man godt, fordi sidste gang, der fik vi det i to poser. Jeg mangler så også noget is. Ja, men det gør I. Åh, oh, det godt. Ah, det var godt. Tak for det. Jeg var tæt på at køre der, det var jeg faktisk. Crazy, man. Sidste gang, der fik vi de to poser, og forrige gang fik... Jeg tror også, jeg har fået de tre poser på et tidspunkt. Tak skal du have. God dag. Thank you. Jeg tænker bare, hvem fanden skal ud snolde is? Så er der med is og fod og alt muligt lækker til os, man. Det bliver så godt. Okay, det var jeg så ikke... Det ser stadigvæk bedre ud, end dengang, da jeg startede. Nu tænker jeg på de der vinduer eller spejle, som min datter og mig vi lige har pudset. Det var ikke godt. Det blev ikke et godt resultat. Det var sgu da flot, mit. Ja, yeah, nej, ikke derfra, hvor jeg sidder. Men det ved du selvfølgelig ikke noget om, fordi du er bare sådan en sød lille pige. For mit gør det, bitch. Bitch far, bitch far. Spasser far. Hun er ikke særlig sød. For jeg er så fucking ikke fløjtende, fordi... Hun er ikke særlig sød, det er hun bare ikke. Hun er den lille onde barn, man kan få sig. Ej, jeg tror lige... Du må gerne få hende, hvis du vil have hende. Hvis du vil bruge hende til noget, så må du gerne få hende. Yes, gratis på flisen. Out on the fleece. Det var noget, vi kørte på hende over på Sjælland. Det var meget skægt. Vi havde det meget sjovt med det. Vi? I havde. Mig ikke, I havde. Jeg sad bare og hjælp mig. Hjælp mig, og der kom ingen hjælp til den lille pigebarn. Det var så synd for den lille pigebarn, der ikke kom noget hjælp. En af mine venner har bestilt en ambulance til mig. Nå for sådan, ej hvor godt. Det lyder godt, stå med. Det er vi glade ved. Hvornår kommer den? Den er der er lange udsigter til den, kan jeg næsten forstå, for den har ikke været her endnu. Der er et par måneder. Så er der nom nom, og sodavand og nom nom. Veteran gør jeg ikke rigtigt. Barn spiser ikke før, om bare roligt. Det ved du bange for. Den nøgle er der, hvor der ikke til at ramme den. Der er den anden. Har du da en kisse bi? Hørte Have a dog, kiss a bee. Have a dog, kiss a bee. Åh, det er bare sport på toren, nemmer. Nej, det er sport på P4. Hvor kommer alt det salt fra, Stumme? Du fejler, du støvsugte sidste weekend. Det er en lille gris. Det er allerede lang tid. Hvor kommer alle de blade fra, Kirsten? Ja, Kirsten, hvor kommer alle bladene fra, Kirsten? Føffer, kisse og pæ. Det gør du da en lille, tror jeg. Ej, jeg vil have stået den her æve. Ja, du prøver lige en finger op i numsen på Kirsten. Hun skal have sin bøffål. Giver du godt at lade være med at gå og understresse min hund? Hvis den har lyst til at stresse over, det mangler sin bøffål, så mangler den sgu sin bøffål. Så kom her. Ja, så kom her. Går hun bare og siger, rolig Kirsten, rolig Kirsten, rolig. Hvis Kirsten ikke har lyst til at være rolig, så skal hun sgu ikke være rolig. Underlig barn. Mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold dem flyvende, og vi ses i morgen.